Filippa, du er meget intens. Sagde en mand, der havde delt en herre, som kom på herre. Det var så fornemt. Det er også lige meget, hvor jeg lige havde sådan fundet ud af sådan, hallo, det er pitchet, det er måske udviklet af en anden, og jeg kunne ikke komme igennem, og hvad nu det? Fortalte min historie. Og han sagde sådan, han lærte i gåseøjne, prøvede i hvert fald at lære mig, du skal kun give folk en dråbe ad gangen, for folk kan ikke håndtere mere end en dråbe. Jeg kan jo rigtig godt lide det, altså jeg kan godt, men du skal kun give en dråbe. Og det passer jo godt til den danske mentalitet. Vi skal kun give en dråbe, også selvom vi er et kæmpe brusende hav. Så kun give en dråbe af det kæmpe hav, du er. Fordi hvad? Fordi hvorfor? Fordi hvem benefitter af, at jeg kun giver en fucking dråbe? Det er dem, der måske gerne vil have havet for sig selv. Eller dem, der måske ikke kan mærke andet end en dråbe inden dem selv. Som måske selv har sat porten for et stort hav. Så det synes jeg ikke var noget godt råd. Og nu delte jeg. Nu har jeg lige lavet lydfilen, hvor jeg faktisk delte det, der gik mig på, og det, der, som jeg tror, har gjort mig lidt stok. Og ved at dele det, så er jeg sådan, okay, men det er jo min sandhed. Det er jo min livsoplevelse. Det er jo min virkelighed. Jeg aner ikke, hvad andre gør og har gjort og så videre, og det kan jeg sagtens slet ikke. Det, jeg koncentrerer mig om, det er, hvad jeg gør, og at jeg bliver ved. Og der er flow i havet her, at det bliver ved med at være et rent, vitalt hav, ikke sådan stagneret mosesø, som det jo bliver, hvis at man skal holde inde og fast og låse sammen om. Så jeg har sådan, nu har jeg været en form for kreativitet, nu er jeg lige en anden, det er ikke kreativitet der, det er bare sådan, jeg har bare lyst til at dele mig ærligt. Jeg gør det, fordi jeg har lyst. Og jeg gør det nu, fordi at jeg kan rumme det, uden at have en masse følelser omkring det. Fordi imens jeg var i det, der havde jeg en masse følelser omkring det. Der ville det ikke være kønt, hvis jeg lavede delingen. Men ja, så hvad vil jeg sige? Jo, jeg vil også slå ned i nogle pointer, så slå ned, det lyder også sort. Jeg vil tage fat i nogle pointer. Så kort har oplevet vold gennem en længere periode. Desværre psykisk vold, og det er sindssygt. Voldsspiralen, den er sådan, at den kan du selv google. Det gider jeg kun i. Prik. Søger hjælp, prik. Få hjælp. Eller søgte ikke engang hjælp. Søgte fucking job. Og så siger de på kommunen, det lyder, fordi jeg fortæller, jeg måtte slippe alt. Jeg oplevede det, at jeg måtte slippe alt. Tog til Bornholm for at arbejde hos mine venner på deres gård for kost og logi. Hvilket var et rigtig godt valg, fordi at der skulle lige være sådan en mellemrum mellem min oplevelse og at jeg egentlig dealede med det. Så det var godt at lige tage væk og få noget muld under fødderne og neglene og lige komme lidt væk. Det var rigtig godt, så det gjorde jeg 9 måneder. Kom tilbage, gik ned på jobcentret og sagde sådan, jeg søger job. Hvad er muligt? Jeg skal bare have et eller andet, men altså, hvad er muligt? Og så fortalte jeg min historie, og hvorfor at jeg ligesom havde sluppet alt.
for at tage til Bornholm, og så var hun sådan, jeg tror, du skal... Det lyder til, at du har været udsat for psykisk vold, og jeg tror faktisk, det var første gang, jeg hørte det begreb, psykisk vold. Og så var jeg sådan, okay, eller det ved jeg ikke, hvordan jeg var, men jeg var bare sådan, jeg var udmattet. Det var faktisk det, jeg var. Så jeg var sådan, okay, men det er meget godt, fordi jeg har også bare sådan altid egentlig været god til at klare mig selv, og tage mig af mig selv, og det er sundt at sådan få ordentlig hjælp en gang for alle. Og måske fordi der har været noget tidligere, så der har måske ikke været helt godt, som jeg ikke har ville indse. Så har min dømmekraft også været dårligere andre steder. Så sådan, nu skal der rodes bod på det her en gang for alle. Så jeg sagde ja tak til det, og så kom jeg et andet sted hen og talte med en, der var sådan helt sikkert, det er ikke godt, vi kan tilbyde dig psykologhjælp, og vi kan ditten og datten. Og så var jeg bare sådan, ja tak. Og lige så snart, at jeg derefter lagde mig i en seng, så stod mit system fuldstændig af. Jeg kollapsede fuldstændig. Fra at jeg bliver helt ked af det, fra at jeg slet ikke kunne mærke, at jeg havde været udmattet i gåseøjne, fra at jeg overhovedet ikke havde mærket, at jeg havde ondt i nogle steder, så lagde jeg mig i min seng, jeg havde den her sygemelding, og fra jeg lagde mig, så kunne jeg ikke bevæge min krop. Jeg havde ondt alle vejen. Jeg kunne ikke gå på mine fødder. Det var sådan, føltes som at gå på mine knogler. Det var stjernehårdt. Fordi endelig, så fik jeg den her, endelig var der ro omkring, at min krop kunne bare nul. Ikke mere kamp, ikke mere overlevelse, ikke mere. Endelig følte jeg sådan, nu er jeg fucking i sikkerhed på en eller anden måde. Nu er jeg på sikker grund. Og nu kan jeg ligesom læne mig ind i det her, og sådan få rodet bod, eller hvad siger man, på det hele. Altså. Og det har jeg jo gjort i lang tid. Inden da, fordi jeg har jo brudt med mønster, der er ligget langt tilbage, der har gjort, at jeg så ikke har genkendt andet, og så videre, og så videre. Så i bund og grund havde jeg arbejdet meget, men ikke på, også hvor jeg kunne på en eller anden måde slappe af også, og nu var det bare sådan ro. Og så jeg var sygemeldt og fik tilbudt psykologforløb, og sådan, altså, talt med en klaphat til en psykolog i mine øjne. Altså jeg var sådan, hvad fanden? hvad kan han? Altså, det var som om han var usikker, og jeg skulle sidde og gøre ham tryg i hans rolle, eller sådan, fordi jo, så var der også det. Samtidig, fordi jeg var sådan, jeg tænkte sådan, jeg kan ikke bare læne mig ind til ingenting. Jeg bliver nødt til at gøre et eller andet, men jeg kan heller ikke overskue mere pres. Så det sagde jeg til min jobkonsulent, og hun sagde, som du kan få hun virkelig god person, der virkelig så mig. Hun var sådan, du kan få noget praktik, hvis der er sådan. Nej, jo, og så det var den ene side, og så den anden del af mig var sådan totalt naiv, fordi jeg var sådan, jeg startede op som selvstændig, jeg startede op med at hele, så jeg søgte på sådan steder med behandlingslokaler, og fandt sådan fællesskab, man kunne have, hvor man kunne lege behandlingslokale, sådan større, og sådan yoga eller fællesskab. Og fik en rundvisning, mig der dårligt nok, altså det var sådan efter et par uger, mig der stadigvæk jeg kunne lige sådan tage derop, tage rundvisningen, men kunne ikke gå på barter, for eksempel, fordi derinde, hvor man går, fordi det bare går så ondt i mine fødder, fordi mit blodsystem bare var stoppet på en eller anden måde af overbelastning. Men så var jeg sådan,
Og det var bare mega rart at være der, og virkelig god stemning, og hun var helt vildt sød, hende, der viste mig rundt. Men altså efter den rundvisning var jeg helt smadret, så jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på, at jeg kunne starte op som selvstændig. Og så, når jeg dårligt nok kunne gå på mine ben, men så var det, at jeg tænkte sådan, jeg vidste, at man kunne få praktik, så skrev jeg til dem. Så skrev jeg til hende, det er nok ikke lige endnu, at jeg skal starte op, men jeg vil, man kunne bruge en praktikant, og så var jeg sådan, det kunne I godt. Og så startede jeg der, og det var rigtig godt. Og hende den ene, hun stoppede så med noget barsel, hvor så blev det en anden stemning. Hende den anden, der var en masse, hun bagtalte alle de andre, mange af de andre, og fortalte alt muligt mærkelige historier. Og sådan, hende der tror jeg ikke, jeg skal arbejde for tæt med. Og de havde lovet mig et fuldtidsjob, fordi så var jeg sådan, okay, det ville faktisk være rart bare at arbejde behind the scene, ikke? Fordi jeg er meget på med mit eget. Så der fik jeg faktisk tilbudt ikke et fuldtidsjob, et deltidsjob. Og så aftalte vi at forlænge praktikken, og jeg forlængede den, og da den var forlænget, var hun sådan lidt, men vi har lige fået en ekstra regning, men vi kan forlænge igen. Og så havde den ene ejer åbenbart fået skubbet den anden, hende den gode, som jeg sådan først havde følt en connection med ud, imens hun var på barsel, og det blev en helt anden stemning. Så der var jeg bare sådan, for delen, mand. Jeg er bare træt af de der shady mennesker, der ikke er ordentlige, og som bare ikke er rare, altså, at være omkring. Og så var det sådan, så kunne jeg bare mærke, at der skete en masse omkring hende, hvor jeg kunne mærke sådan, jeg begyndte faktisk at få det lidt dårligt nu, og fik begyndt at få nogle angstanfald og sådan noget, som jeg også gjorde, da volden stod på. Og det vidste jeg heller ikke. Det var, at jeg bare gik rundt i kæmpe angst hele tiden, fordi jeg ikke forstod, hvad det var, jeg havde været igennem, og det var det, som jeg tænkte sådan, jeg giver mig lige noget tid her behind the scene til ligesom at forstå og bearbejde og sikre mig, at jeg ikke ender i sådan en situation. Og så lige pludselig ender jeg med en, hvor jeg sådan, hende der skal jeg i hvert fald ikke gå op og ned af hele tiden. Og så havde jeg jo sagt til min jobkonsulent, at ham der psykologen, han var lige til at lukke op og skide i. Altså undskyld mit sprog, men så det var faktisk noget af hans usikkerhed, det var sådan lidt under den her praktik. Så begyndte der nemlig at komme sådan noget lidt manipulerende og forskellige ting, hvor jeg kunne mærke den her angst. Og så havde jeg sagt det til ham. Jeg havde måske lige, inden jeg kom til ham, lige haft en episode, hvor jeg sagde sådan, det og det, og så sagde han, okay, så næste gang, så skal vi arbejde med, at du skal lære at sige fra, og så havde han sådan nogle kugler, man skulle sidde, og jeg ved det ikke, sådan nogle, der kunne vibrere. Jeg ved det ikke, det fortalte han mig, som jeg skulle sidde med næste gang, og så skulle vi lave et eller andet. Han skulle arbejde med mit underbevidste, eller hvad ved jeg. Jeg ved ikke, hvad det var, hans idé var. Men så næste gang, der kom, så var der gået en uge eller 2 uger, eller hvor lang tid. Jeg kan ikke huske, hvor lang tid der gik imellem. Men der var jeg sådan, hvor han ville gå ind med det der problem, hvor jeg sagde sådan, jeg har løst det. Det er ikke fordi, nu har jeg gået hen og sagt noget til hende og sagt fra, og sådan, jeg kan ikke gå og vente 14 dage på, at jeg har lavet en eller anden øvelse til at sige fra. Hvor han blev sådan, men hvad er det, du vil? Kan jeg overhovedet hjælpe dig? Hvor jeg var sådan, ja, men jeg kan jo ikke vente. Jeg kan jo ikke vente med at lave en øvelse til ligesom at gøre noget ved situationen. Så det var sådan nogle ting, hvor jeg ved ikke, hvad han rigtig kunne sige. Han kunne ikke bare ikke rigtig gøre noget, og han er blevet usikker, når jeg selv ligesom tog mere action end, hurtigere action end det der forløb. Jeg kunne ikke, vente, jeg ved det ikke. Men det sagde jeg synes ikke, det gav mig noget. Og så var hun sådan, og så var det jo så, at jeg lige pludselig var der igen i saksen, hvor jeg var sådan, jeg tror ikke, jeg skal arbejde for hende der,
fordi hun er ikke en skidesund person. Og lige pludselig har jeg så sagt til jobkonsulenten, ham der psykologen, han er fin nok, han er sikkert en venlig mand, men han kan ikke hjælpe mig. Og hende der skal jeg ikke arbejde sammen med. Jeg ville godt have arbejdet med hende, jeg egentlig mødte up front til at starte med. Og så... ja, og det er det her, jeg har holdt mig tilbage med. Og været sådan, nej, nu kan folk dømme mig, fordi i forrige lydfil, som jeg også kommer til at lægge op, der fortæller jeg også om nogle andre, hvor jeg var sådan, sådan nogle dumme mennesker. Så hvad får det ikke mig til at ligne, ikke? Det får mig til at ligne, hun er sådan et brokkehoved, der ikke vil andre, der ikke tror på det gode i andre. Og det er bare så langt fra, så fucking langt fra sandheden. Men lige nu er jeg et menneske, der ikke tager mere pis, der ikke tager flere bullets fra folk. Fordi, why should I? Why fucking should I? Og jeg kommer til pointen af, hvorfor jeg overhovedet fortæller min historie til sidst. Men så var hun sådan, jeg skal sætte dig til et eller andet, imens du er i den her sygemelding. Og så sagde hun sådan, der er det her psykologforløb, det er sådan, det er nogen kommunen arbejder sammen med, hvor der er sådan, jeg var bare sådan, fordi at jeg søgte hjælp andet sted, som hjalp mig, hvor det var sådan, der ikke var kommunale folk, det er sådan, bare fordi man lige har den der rolle, og til er det ikke sikkert, at man er den bedste til at hjælpe. Nogle gange, så er der måske nogen, der selv har gået en lignende vej, der måske også selv har kigget indad og kender sig selv rigtig godt, og står stærkt i sin egen menneskelighed. Så kan det være hvilken som helst. Bare en, der møder en godt og kærligt, så hjælper alt. Det kan da hjælpe på alt. Det er udgangspunktet. Og så kommer der nogle titler og roller oveni, som også er rigtig gode, hvis man mister det her menneskelige som base. Men min intuition var bare sådan, det der. Der var et eller andet over det der forløb, hvor jeg var sådan... Men jeg sagde ja, fordi et eller andet skulle jeg jo gøre, og jeg var bare sådan, jeg kunne mærke, så nu begyndte det der angst, efter jeg havde været omkring hende der, og jeg skulle have ro på, så for at købe mig noget tid, så siger jeg ja til det der tilbud. Og så kommer jeg ind til en super, og hun var sådan, det er så godt, der er så mange, der har været så glade for det. Det er sådan noget karriere, psykologi, halløj, til at hjælpe en videre i karrieren, og så var jeg sådan, okay, men så vil jeg gerne blive bedre til grænsesætning på arbejdspladsen. Fordi jeg kunne se, selvom jeg egentlig kan se, at jeg havde været ret god til det, men den var jo smuldret, fordi jeg startede med at komme ind med en, der var rigtig god. Altså, der var kærlig og stærk i hendes menneskelighed, og så folk og skabte en god atmosfære, til lige pludselig blev det noget andet, hvilket mange andre, der arbejder der også sagde. Ja, men hvad vil jeg sige nu? Jeg skal lige have noget vand. Så. Men så siger jeg ja til det her tilbud. Sidder med en ung, helt nyudlært psykolog. Og han stiller mig bare en masse spørgsmål og sidder og skriver ned. Og så var jeg sådan, jeg følte, jeg var til sådan en politiforhør. Det var sådan mere en afrapportering. Og så fortalte jeg sådan, har du noget råd og vejledning til det her? Eller andet, du ser, jeg kan gøre, en model eller et eller andet. Så det tager vi til sidst. Efter, jeg ved ikke, 8-10 gange. Det var sådan, hvad? Skal jeg bare så snakke? Og så får jeg et eller andet råd og vejledning til sidst. Og så havde han sagt også til at starte med. Men jeg var sådan, nu må jeg bare gøre det. Og havde bare en mærkelig fornemmelse med hele det der sted. Eller sådan hele det der forløb, hvor så sagde han i starten, og så skal du tale med en psykiater på et tidspunkt. Og min jobkonsulent har sagt, nogle gange taler man med en psykiater, men det behøver du ikke. Så jeg havde sagt ja, fordi at jeg var sådan, why?
Og så sagde han det, og så var jeg sådan, nu er jeg i forløbet, og jeg tænkte sådan, ja, så må jeg jo gøre det, altså. Og der gik nogle gange, og så skulle jeg så tale med den her psykiater, der startede med at sige, hvis jeg kunne give dig hvilket som helst, altså hvis alle dine ønsker kunne gå i opfyldelse, hvad ville du så ønske, altså hvad ville være dit højeste ønske? Så ville det være, fordi jeg må ikke gå selvstændig som sygemeldt, så ville det være, at jeg ikke råd til ikke at være sygemeldt, fordi på Bornholm, da jeg tog til Bornholm uden at tjene penge, og var der 9 måneder, der blev jeg så nødt til at slippe alt A-kasse og alt, hvad jeg havde af faste udgifter, for at kunne være der og trække vejret og få fundament under mine fødder. Overlevelse. 100% ren og skær overlevelse. For det, der sker i psykisk vold, det er, at ens hjerne bliver fuldstændig blanket ud. Så jeg skulle bare være i et kærligt miljø i noget tid, og det er jo det, der virker sjovt nok, ikke? Og så jeg sagde til ham, mit ønske ville være, at jeg kunne få lov til at gå selvstændig. Det ville være mit højeste ønske. Og så talte han videre, og hurtigt var han sådan, skulle han vide alt om mit sexliv. Og han havde sagt nogle andre ting, der han gjorde nogle mærkelige ting, og rykkede rundt på stole, og han var så mærkelig. Hvor at han blev ved med at ville vide alt om mit sexliv. Og hvordan jeg havde det før, under og efter, og han gik meget op i, at det var vigtigt at have en høj og sund libido, og jeg prøvede at sådan sige lidt fra, og dum som jeg er, så fik jeg også sagt lidt med, hvor jeg var sådan, det er måske blevet blidere, eller ikke blidere, men sådan mere sanseligt. Jeg er mere sådan, lænder mig ind i min sanselighed, men det er jo også, altså bare set i betragtning af, at vi lever i en lidt sådan pornoficeret verden, og sådan prøvede at søge noget anerkendelse hos ham, hvor han var sådan, jeg ved ikke, hvad du mener, Filippa. Og han var sindssyg. Han var fucking sindssyg. Og så til sidst, efter han havde kørt mig rundt i det der, og nærmest blev sur, fordi jeg ikke havde andet at sige, end det, som jeg siger her. Og nu skal jeg lige mærke, overskredet af min grænse. Nej, fordi det her, det er frivilligt. Det var ikke frivilligt, at jeg ville fortælle ham noget som helst. Og jeg kan fortælle om hele mit sexliv til hele verden. Så spændende er det heller ikke, hvis at jeg vil. Men det handler om min frie vilje. Og det handler om, at min frie vilje har aldrig valgt at gå ind i rummet med den mand. Aldrig. Men langsomt var jeg jo sådan lidt skubbet i den retning af det hele. Og så til sidst siger han, det er så voldsomt, det er så voldsomt. Så siger han, Filippa, du er meget, meget, meget syg. Og jeg blev sådan helt chokeret. Og så var jeg sådan, hvad? Og jeg blev sådan helt befippet, så var jeg sådan, hvad baserer du det på? Og så sagde han, du kan ikke svare på mine spørgsmål. Og så var jeg sådan, altså hele den der samtale på 20 minutter, eller sådan, max, deromkring, det handlede om mit sexliv, altså hvor det var sådan, der har jo ingen relevans. Og som jeg også sagde til ham, prøv at se på mig, altså, jeg er fuldstændig udmattet i hele min krop, altså det eneste, det handler om for mig, det er bare at komme på benene. Og så var det andet, han sagde, det var sådan, man går ikke fra klasse 1 til klasse 0, uden der er noget galt. Og det var bare sådan, hvad for en klasse 1? Hvad for en klasse 0? Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke, hvad han baserer det på. Han baserer det jo nok på at gå i succes, i jobsucces, i karrieresucces, i at det hele kører i det ydre liv. Et liv, som jeg sagtens bare kunne have fortsat med, at hvis der var noget mere inden i mig, der kaldte, som jeg fulgte.
Og det første, da han sagde det, så tænkte jeg faktisk sådan, fuck mand, jeg kan ikke lave mit online produkt. Jeg kan ikke vise det til nogen, fordi hvad hvis jeg er skør? Hvad hvis at gik derfra sådan, men jeg havde det så dårligt, og sådan, der gik nogle dage, hvor jeg sådan efter, jeg havde det så dårligt, og betroede med ting, og sagde sådan, jeg føler mig klam og ulækker, fordi jeg sådan, på en eller anden måde gik med på hans spil. Og hvor hun sagde sådan, det er definitionen af, når man er blevet krænket, altså seksuelt, at man føler sig klam og ulækker. Og det at beskrive en energi, altså en virkelig ulækker energi af at ville have et eller andet fra mig, og vil gøre mig lille, og altså, jo, det han sagde sådan efter, det han sagde efter, det var, du kommer aldrig til at blive iværksætter. Aldrig. Nu, du har givet nok til, du har ikke mere at give, du har ikke noget at give til den her verden. Nu er det os, der passer på dig. Og så sagde han, jeg vil gøre mit, for at du kommer ind på ikke i første klasse, første et eller andet psykiatrien, i døgnobservation, hvor jeg var sådan, what the fuck? Hvilket at derefter, der blev min hjerne planket fuldstændig ud igen. Fordi jeg bare var sådan, hvad sker der? Hvad er det for en verden, jeg lever i? Hvad er det for nogle mennesker, jeg omgås? Hvem kan jeg stole på? Hvem kan jeg fucking stole på? Men jeg ved, at jeg kan stole på mig selv. Fordi jeg ved, at jeg kan give det der lort en stor fucking fuckfinger. Og i talende stund er jeg så desværre stadigvæk i det her lortesystem. Med en... nu har jeg fået en ny jobkonsulent, hvor jeg bliver ved med at sige sådan, helt ærligt, nej, det er lige meget. Jeg kan jo bare tage et job, og det kan være at gøre det, men lige nu har jeg det bare sådan, jeg gider ikke. Fordi de sidste mennesker, jeg har haft med at gøre, det har bare været nogle røvhuller. Og det er, at jeg har haft mødt for mange, der har udnyttet min svage position. Der har troet, de kunne sige sådan, der er en svag person, vi kan udnytte hende. Ikke en eller anden mand, der sidder med hans perverse behov og sådan nogle ting. Eller en kvinde, der bare skal have gratis. Jeg skal bare have af dig. Så fordi jeg er sygemeldt, må jeg ikke brande. Jeg må vise, hvem jeg er. Jeg må fortælle min historie. Jeg må ikke brande mit online-produkt. Bevidsthedsøvelse, kultur med ånd, forretningsudvikling med sjæl. Jeg må selvfølgelig godt sige, at jeg har det. Jeg må godt fortælle, hvem jeg er. Jeg må godt have en identitet. Selvfølgelig, det er der ingen, der kan tage fra mig. Og så hvad er pointen med historien? Det er bare et eksempel. Det her det er bare et eksempel på, hvordan systemet også er. På, hvordan nogle mennesker også er. Fordi mig for 5 år siden havde ikke troet en skid på det her. Fordi jeg havde været for naiv i... Men jeg ved også godt, at det gode er langt de fleste steder. Og nogle gange kommer en ulykke med en anden, med en tredje. Og hvad har jeg skulle lære af det her? Jamen, jeg har haft en eller anden... Jeg har i bund og grund haft en angst lidt for systemet. Også fordi som barn fik jeg alt muligt crap at vide, og så kunne jeg ikke spise. Og så fik jeg at vide, hvis ikke du spiser, bliver du indlagt, hvor du bliver låst fast til din seng og får sondemad. Og som et barn med en livlig fantasi, der tror på voksne autoriteter,
så troede jeg på det. Og hvad skete der så? Så kunne jeg i hvert fald ikke spise. Så snodede halsen så først sammen. Så jeg har også nogle gamle sådan, traumer i bagagen med, at det værste kan ske. Altså det, på en eller anden måde, så har jeg oplevet dem. Så har jeg levet dem i levende liv. Og Gud skal tak og lov for det. Fordi så kan jeg se på det for, hvad det er. Så kan jeg se, der kan sidde en autoritet og tro mig på, hvad der føles for mig for livet. Det føles som den samme trussel, jeg fik som barn. Vi kan holde dig indelukket. Vi kan have styr og kontrol over. Bare prøv. Det kan I jo ikke en skid. Han sidder der stadigvæk. Det siger jo så bare noget om systemet. Og de går stadigvæk rundt. Vi skal jo bare krydse de her protokoller af. Det siger bare noget om systemet. Og hende der, hun har jo så hendes bæks, hun har overtaget. Fred være med det. Så er det jo bare en anden energi, der er der. Det er bare ikke et match til mig. Men jeg laver et match til min energi. Og det bedste måde at gøre det på, det er ved at vise mig tydeligt. Det er ved at hæve mig over. Det her, det er min største frygt. Fordi det her, det ville kunne være sådan noget. Nu har du en masse historier, du kan bruge til at bekræfte sådan, hende der, der er noget galt med hende. Se selv, han siger det, der, ellers ville hun ikke være der. Og på den anden side, så har du et helt rent hjerte, et helt ægte menneske, som du måske kan mærke, hvis du selv står rent i dig, i din tydelighed. Hvor du kan se, der er en, der ikke gider noget pis. Og der er ikke nogen, der kommer til at slippe om hjørnet med pis der. Men ej, hvor rart, for der er et menneske, jeg kan mærke. Ej, hvor rart, så kan jeg faktisk også mærke mig selv. Ej, hvor rart, så er det faktisk ikke så farligt at være omkring det menneske. Fordi det er et ærligt menneske, der kender sig selv, og der ikke gider noget pis, hvor hun ved godt, hvad hendes svær er. Ikke, at det ikke har været hårdt, imens jeg har ligget ned og blevet jokket på, imens jeg lå ned. Og ikke haft nogen kræfter til at rejse mig. Og gang på gang måtte finde kræfter anyways til at rejse mig, for det blev jeg nødt til. Altså, det blev jeg nødt til. Så kan tydelighed betale sig? Ja, i den grad. Fordi de rigtige, de kan høre mig, og de forkerte, de hører mig nok ikke. De kan ligge og ralle i deres eget lort. Dem, altså de forkerte, dem der prøver at få mig ned med nakken. Og det siger jeg som en kvinde, der har været privilegeret, altså hele det meste af mit liv. Som har haft mange fordele, og som har brugt mine fordele. Og som aldrig nogensinde har været eller ønsket at være på nogen for selv at komme frem. Som altid ønsker, at vi mødes i de kærlige relationer. At vi har det godt sammen. Og der fortsat har en tro på det. Det her, det er min tro på det. Fordi det eneste, der gør, at shady opførsel ikke kan betale sig, det er, når der bliver kastet lys på det. Fordi det kan kun gro og ulme der i mørket. Men når der kommer lys på, når whatever, stiller sig klart i sit lys, så bliver der jo kastet lys på folks skygger. Og folk kan mærke både det ene og det andet i dem selv. Så det er farligt, og det er noget, hvor folk mærker dem selv. Og det er noget, hvor dem med skygger kan positionere en masse skygger over på. Men det er også dem der, hvor at dem med lys kan blive tiltrukket og være sådan, okay, der er et lys. Så lad os mødes. Her er der noget gensidighed. Og lys, og stå i sit lys, og være tydelig og ærlig, det er ikke bare at svæve rundt på en lyserød sky, og halleluja, alt er så lækkert og dejligt. Det er det også, hvis det er der, man er. Men det er at kunne være ærlig omkring det hele. Det er at kunne stå ved alt, hvad man er. Og det her, det er min største frisættelse. Fordi det her, det er det, som jeg er allermest bange for. Egentlig at stå ved. Og hvad sker, og hvad er det, hele den her historie handler om? Det handler jo om frekvensen af
Jeg har været bange for, hvad andre kunne gøre ved mig. At systemet kan komme og tage mig. At folk tror og synes, eller egentlig bare kører mig ned. Manipulerer mig og vil have. Så hvad er medicinen? Det er at være tydelig. Og stå stolt og rank og sige, der er ikke nogen, der kan køre mig ned. Aldrig. Jeg er fri til at tale. Jeg har en stemme. Jeg finder min vej. 100%. Hvordan? I really don't know. Men det her, det er jo min vej. Det er, at jeg taler, og jeg står ved mig selv, og jeg forbliver ved min sandhed, og jeg forbliver ved det gode menneske, jeg er, og alt det gode, jeg vil og ønsker for den her verden. Og alt det gode, jeg ønsker for, at vi kan have lov til at være i vores tydelighed, i vores godhed, i vores lys. Alle sammen. Uden at knække under over, at nogen måske kan misbruge magtpositioner og det ene og det andet. Særligt når man står i en skrøbelig situation. Det er ikke sundt i det her system. Så skal man... det er noget med at være heldig, så møde de rigtige mennesker, ikke de forkerte, desværre. Men det er vigtigt. Og det er en vigtig samtale, det her med, at ikke bare blindt stole på mennesker i system, for eksempel. Ikke bare blindt stole på autoriteter, men 100% stå ved, hvem du er, og stol på dit hjerte og på din indføling med dig selv og med dine omgivelser. Stå ved det. Det her var nogle læringer, jeg skulle gøre nogle dybe traumer, jeg skulle heale. Og sjovt nok gik jeg ind til det her psykologforløb med intentionen om at blive bedre til grænsesætning i arbejdskontekst. Tror du, jeg er blevet god til grænsesætning i arbejdskontekst? Hell yes. Nogle gange, så får vi lige præcis det, vi ønsker. Altså at blive endnu bedre til grænsesætning. Bare i en lidt anden form, end hvad vi kunne regne med. Så altid stå ved dig selv, stå ved dig selv, stå ved dig selv, stå ved dig selv. Det kan altid kun betale sig.